Hvad betyder det for dig at spille på det danske landshold? Det betyder, at jeg kan få lov til at udleve den drøm, som jeg altid har drømt. Og at spille sammen med de bedste. Spille mod de bedste. Og få lov til at vise hele Danmark, at det er pisse sjovt at spille håndbold. Og hvordan er det at få lov at være med til alt det der? Jamen det er lykken nogle gange. Det er jo det, vi kæmper for, det er at stå der og i de spændende kampe, og hele lortet brænder, og man er ved at være, altså, hvor man står lige, og altså, adrenalin pumper, og det er bare mega fedt.